Vi havde en opgave med, at vi skulle lave et hus og vise, hvordan vi fik varme, elektricitet og transport i 2050 ved hjælp af vedvarende energikilder. Ja. Yeah. Og det er så vores hus. Start med dekorationen. Skal vi stoppe med dekorationen? Vi har jo valgt at dekorere det, ikke? Og så herinde, der kan man se, der har vi nogle utrolig onde mænd. Herinde, der er Hitler, han er herinde. For han har en væg for sig selv. Fordi. Og så har vi Putin og Kim Jong-un. Og det er ligesom for at huske folk på, at det er gode tider, vi er i nu. Ikke? Og man er heldig, at man ikke bor i de lande, hvor de er hersket på det tidspunkt. Og så har vi et koskin. Det er jo for den ko, vi har slagtet og spist kødet. Og så bruger vi ligesom alt fra koen til at lave tæpper. Og så har vi ligesom brugt knoglerne til at farve væggene. Og så har vi så også et billede af en radiovært derom, som så husker os på endnu flere gode ting, så vi bliver positive. Yes. No. Okay, til vores vedvarende... det er genbrugstapet. Ja. Det er derfor, det er så gammelt. Ja. Det hele er genbrug, som jeg står og siger. Som vedvarende energikilder, der har vi en vindmølle deromme. Ja, som... Den har en generator inde i sig, så når vindmøllen drejer rundt, så produceres der strøm. Som ja. På huset ikke bliver Og vindmøllerne, de står rundt omkring i Danmark, og de skal sådan forsvinde hele Danmark med elektricitet. Sker der noget derinde? Nej, det er fordi vindmøllen, den giver meget lidt strøm, fordi det er meget lille vindmølle, der skulle være meget større i forhold til, bare lige vente lidt, til størrelsesforskellen. Prøv lige at lade det køre lidt. Men ved en normal vindmølle, så vil det ikke. Ja, men så er det ligesom vores solceller, der trækker det hele, så vindmøllen hjælper lidt til. Ja. Så hver hus har så en solcelle på deres tag, eller flere solceller. Ja. Som så til, når solen skinner, så virker det der. Yes. Så I kan se herinde. Ja, der har vi lys og fuldtørre, altså ikke sådan, det er sådan ligesom hårdtørre, bare til hele kroppen, når man har været i bad. Vores badekar sådan er lige her. Og det kan der endda komme vand i. Og det er igen kork, som man kan genbruge fra vinflasker. Og det gør så også, at hvis det bliver oversvømmet, så flyder badekarret væk. Det flyder ned, så man kan blive ved med at bade uden forstyrrelse. Det er super godt. Det kan redde dit liv. Okay, så har vi... varme, tager vi den her. Jamen, jeg tænker, vi kan hurtigt have batteriet på os. Herovre. Som I kan se, så fortsætter den ikke med at lyse herinde. Kører lyset ikke nu? Okay, okay, som I kan se, herude i garagen, så har vi for det første en rigtig flot bil, den rykker vi hurtigt. Og så har vi et batteri, det er godt nok i modellen her, er det en brint tank. Men det skulle forestille at være et batteri. Og vi har brugt den her for at ligesom demonstrere, at det kommer til at lyse igen, hvilket det ikke gør, hvilket er irriterende. Men så det er, at hver gang der er overskydende strøm fra vindmøllen og solcellen, så kommer det så over i batteriet, så man så kan bruge det resten af året, når der er i underskud. Ja, og der er mange batterier, men det havde vi ikke plads til. Skal vi tage bilen? Så. Ja. Yes. Vi har så lavet en... Tesla Roadster. Præcis. Det er en elbil. Nå, det er der ikke nogen, der kender, så det er lige meget. I hvert fald, den blev så også lavet op for... Hvad sådan har du lavet her? Ja, den blev så også lavet op fra batteriet og fra alt det andet, mens den står i garagen. Og den kan gå rigtig stærkt. Det kommer ikke til at blive. Det kommer ikke til at blive. Nej. Så den kører bare lige ud. Den er klar. Jeg griber. Men det er også Ja. Så den kører ligesom lidt hurtigere end den anden gruppe, så, som I kan se. Vi har sat i slow motion. Det var vores også. Vores også i slow motion. Okay. Og så kan I se, at hele huset er hvidt. Fordi det er ligesom det der med feedback-processen, når hvad hedder det? Da solen lyser på noget hvidt, så bliver sollyset bare sendt tilbage som, hvad var det? Det er kortbølgestråling. Men hvis der rammer noget farve, så bliver det sendt ud som langbølgestråling, som også er varme. Og jo mere varme der er, jo mere is smelter der, og is er jo hvidt, ikke også? Så jo mindre is der er, jo mindre... Jo mere varme kommer der. Ja, jo mere varme kommer der. Så hvis vi farver vores hus hvidt, så behøver vi ikke at bruge
Så der er det ikke kun isen, der ligesom er hvid. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Og så har vi en varmepumpe. Ja, Den er jo. den er herom. Som også tager den overskydende elektricitet og fører ind. Det er den der. Og varmehuset op. Så det er ligesom det er et omvendt køleskab. Altså i et køleskab, så er det ligesom varmt bagpå og koldt inde i køleskabet. En varmepumpe gør det omvendte, så den tager ligesom og gør, og ja, vender vrangen på et køleskab. Så herinde, huset er ligesom på en måde et køleskab, der bliver varmet op indeni, og så her med varmepumpen, der bliver der ligesom blæst kold luft ud. Altså det vi har gjort, det er så, at i stedet for at have en af dem her i hver rum, så har vi så fået den til at varme vand op, som der så varmer huset op. Til radiator og sådan noget. Ja, som der så også gør, at vi har varmt vand til badet. Ja. Så, hvis du lige kommer ind. Og var det Gustav, der ville gøre det? Skal jeg gøre det? Ja. Nå, det. lige der. Og så er der vand derinde. Det er simpelthen. Pas. Det er så varmt vand, fordi det er blevet varmet op af vores vand varmer. Det er mega varmt. Det er det faktisk. Ja, faktisk. Det er faktisk en ramme af varmt. Ja, det tror jeg sådan set var det. Og så det varme vand går så også ud over vores radiator. Det var ja. Yes. Nogle spørgsmål? Silje? Altså nu hvor jeg har så et fantastisk hvidt hus, Ja, som er lidt lyserødt, vil jeg lige sige. ja det er Så- planternes skyld. Ja, som om. Det er fordi, vi bor Så får I permafrost. Hvad gør I ved det? Det er jo, hvis alle huse i verden var hvide, så er vi så ikke en skov til at sådan pumpe varme op igen. Hvad? Der er stadigvæk farve på jorden. Vi har en grøn have, okay? Der er grønne skove. Det er bare helt vildt, der er også andre. Asfalt er ikke helt hvidt. Vi Der har vil ikke jo- farvet hele Okay, vejen, men okay, den der vil går- jo stadig være idioter, der ikke fatter, hvad der sker. Der vil jo ikke have hvide hus. Ikke godt. Så, altså, vi er bare nogle af de smarte. Men det er jo ikke sådan, at hele verden er farvet hvid, så der vil ikke. Der vil Så der vil ikke komme permafrost, nej. Der er jo stadig steder, hvor mennesker Altså med mindre alle mennesker blev albino og gik i hvidt tøj også, og vi ligesom malede hele jorden hvid, så ville der måske komme permafrost, men altså. Det er bare så længe fandme siden. også bruge meget hvide med. Ja, det ville være skide dyrt, så det tænker jeg, det har vi ikke. ikke råd til. Spørgsmål? Thomas. Ja, jeg tænkte, I har to teknologier, der bringer energi ind i huset. Ja. I har jeres vindmøller, og I har jeres solcelle. Man kunne godt putte flere til, hvis det var det. Ja, det kunne man godt, men det tænker jeg faktisk ikke er så nødvendigt i jeres system. Så har I to teknologier, der lagrer den strøm, når I til tider ikke har brug for det. Mm. Og I siger, I lavede en brintteknologi herover og sagde, at I ville egentlig hellere have et batteri. Ja. Men I brugte brintteknologien. Og der tænker jeg, hvorfor er det, I ikke vil have begge dele? Hvorfor vil I ikke både have batterier og brintteknologien? Det brænder sådan lidt meget Eksplosivt. sprængfarligt. Ja, en ting er, at det er super springfarligt, og den anden ting er, at man mister sådan 50% af den energi, man ligesom. Men man kunne Lagre faktisk, man kunne i, faktisk gøre batteriet. op og bruge det til varme til varme huset op. Hvis man havde lyst til det. Ja, fordi det bliver lavet om til varme. Flere spørgsmål? Så samlet set kan man sige, at jeres hus er meget stærkt vedvarende. I bruger kun energikilder, som er vedvarende med sol og vind. Ja. Og I har teknologier til at opbevare det til tider, hvor I har brug for det. I har styr på jeres varme med varmepumpen. Og jeg går ud fra, at når vind og sol ikke lyser, så tager I energi til varmepumpen fra Ja, batteriet. selvfølgelig. Og I har styr på jeres transport, som er elbilen. Så på den måde må man sige, at det her hus her, det er særligt godt vedvarende. Og I har tænkt på en god detalje, som også hører fremtiden til. Det er nemlig, at man vil rigtig gerne have det godt. Ja. Og derfor skal man have et badekar, der er varmet op med varmt vand, og der er fine billeder på væggen, Ja, til at, sådan. som gør, at man også hygger sig, kan man sige. På den ene og den anden. Så det er en meget realistisk model. Ja. Og med hensyn til det hvide tage, så vil jeg give ret i, at antallet af kvadratmeter her vil ikke nedsætte jordens temperatur så voldsomt, at vi får permafrost overalt. Det er et supplement til at undgå global opvarmning. Det er så langt væk. Så det er en meget flot og fin model, som mange kunne blive inspireret af. Hvad de her flinke mennesker, jeg har på væggen, skal til for
Det må guderne vide, men de er der. Jeg håber ikke, det betyder, at I er uvenlige. Nej, nej. det er for at huske fortiden, så det ikke kommer til at ske igen. Okay, Du kan også se, de er ligesom i deres respektive rammer, fordi vi havde de lande, de kommer fra. Ja, det er faktisk rammer fra de lande, de er fra. For ligesom. Jo, bare det. godt. Ja. Ved I hvad? Hvis ikke der er flere spørgsmål, så synes jeg, vi skal give den meget.